Hørte I lige det der? The king of laughter. Ham, som har fået så mange folk til at grine. Ham, som har lavet så mange film, som kunne få folk til at grine. Ham, som kunne have gjort så mange ting for så mange folk. Som har gjort så mange ting for så mange folk. At han er død. Det er helt utroligt at tænke på den måde der. Altså, det er helt sindssygt, at han er død. Og han har haft nogle... Hold kæft, men han var mega god jo. Altså, han har været rigtig god film. Han har lavet en rigtig fed film. Komediefilm. Alle kan huske det moment der, hvor Mrs. Doubtfire, hun prøvede på at afsløre børnene, og hun prøvede på at se, hvad konen lavede og sådan noget. Det skulle være et mega fed moment. Og det er jo sådan, hvor man tænker, jamen, det skulle Robin Williams, der har lavet den film der. Han har været med i den film. Han har været en skuespiller. Han har været en komedieskuespiller. Han har været så sej til at kunne få så mange folk til at grine. Og det er helt utroligt, at han er død. Det er helt sindssygt. Og det er... Jeg må indrømme, at det stadigvæk er synd, at han er død som 62-årig. Det skulle da... Efter min mening, så kan man ikke sige, det er gammelt. Helt ærligt. Du kunne have gjort så mange ting. Det er jo måske først halvdelen af årene. Okay, ikke halvdelen. Men alligevel, uanset hvad, så havde han så mange år tilbage stadigvæk at kunne leve sit liv på. Også selvom han ikke havde lavet film. Altså uanset hvad han havde lyst til, så kunne han have lavet det. Jeg vil stadigvæk huske ham for, at alle de gange, jeg har set ham, havde det sjovt i at lave de film der, hvor at han fik folk til at grine. Og jeg synes, det er synd, han er død. Og jeg gik lige indenfor igen, fordi det begyndte at regne sindssygt meget. Men den reference, jeg prøvede på at lave før, det var til min gamle Michael Jackson-video, som hedder Michael Jackson er død. Og hvis I ikke kender til den, så er der link ned i beskrivelsen, som I kan tjekke ud. Men hvis det ikke havde været for den video, så ville jeg ikke have lavet alle de her Sly 2 Let's Plays. Jeg ville ikke have lavet min shoutout-video. Jeg ville ikke have lavet gameplay-videoen. Jeg ville ikke have lavet filmene, hvis det ikke havde været for den video. Og det er kun på grund af, at I har hated den. Det er kun på grund af, at I har disliket den. Det er kun på grund af, at I har grinet af den eller med den. Det er ligegyldigt. Men fordi jeg har delt den videre, så er det netop, at folk tænkte, at Hamon, han har lavet den der Michael Jackson er død-video, og den synes jeg var rigtig morsom. Eller det var rigtig åndssvag. Men på grund af den, så byggede jeg videre på min kanal. Jeg byggede videre på min video og sagde, jamen jeg vil gerne lave noget for folket. Og det var det, som... Nu har jeg i hvert fald lidt over 500 subscribers, så det kan jeg kun takke jer alle sammen for, at jeg nåede så langt. Men lad mig komme tilbage til snakken omkring Robin Williams her. Vi skal takke ham for, at han har gjort alle de her ting for folk. Han har lavet de her, hvad hedder, komediefilm. Han har lavet Mrs. Doubtfire flopper. Han har også lagt stemmer til tegnefilm. Og det er mega fedt. Og man siger, at han døde på grund af, at han begik selvmord. Og at han var depressiv osv. Og til det har jeg måske en tanke om, hvorfor at folk de gør det. Folk forventer noget af dem. De forventer, jamen du skal lave en komediefilm. Jamen du skal lave en... Du skal have kone og børn. Du skal have en kæreste. Jamen, du skal have sex, før du er 18. What? Lad mig komme med en quote fra Bruce Lee, som siger følgende på engelsk. I'm not living in this world to meet your expectations, and you do not live in this world to meet mine. De skal ikke forvente noget af dig, du skal heller ikke forvente noget af folk. Og så enkelt er det. Det lyder måske egoistisk, måske, på det her nu. Men lad mig prøve på at omformulere mig så. Du skal leve på grund af i den her verden, fordi du har lyst til at leve i den her verden. Ikke fordi, at andre folk forventer noget af dig. Du skal leve i den her verden, fordi du gerne vil leve i den her verden. Du har noget, du gerne vil opnå. Du vil gerne leve. Det er i mine øjne det bedste argument for at skulle leve i den her verden. Og lad være med at begå selvmord. Det er det bedste argument, det er at leve i den her verden. Du behøver ikke at leve for andre, og de skal heller ikke leve for dig. Du kan sagtens sige, at jeg vil gerne hjælpe folk i Afrika. Jamen så gør det. Og hvis du gerne vil have hjælp fra folk, jamen så sig, jeg vil gerne have hjælp fra folk. Det kan du sagtens gøre. Men en ting, du skal være sikker på, det er, at du ikke skal begå selvmord på grund af, at du tænker, jamen, jeg har nogle dårlige tanker. Jeg vil gerne have noget fra folk. Jeg vil gerne have et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg vil gerne have et eller andet. Du ved ikke, hvad det er. Jamen, så lav det selv. Gør det, du har lyst til at lave. Gør det umuligt. Se det usynligt. Roro, fight the power. Det var også en reference til Gurren Lagann serien, en anime-serie. Og når nu vi også snakker omkring Gurren Lagann, jamen så er der en person, som hedder Kamina, i den der japanske tegnefilm, som siger følgende quote. Do not believe in me who believes in you. Do not believe in you who believes in me. Believe in you who believes in yourself. Så du skal tro på dig selv.
Lad være med at sørge. Lad være med at folk skal ikke sørge for, at de skal tro på dig. Du skal heller ikke tro på folk, at de skal tro på dig, eller noget i den stil der. Du skal tro på dig selv, som du er. Du er et menneske. Du skal gøre dig selv bedre. Sekund for sekund, for millisekund, for mikrosekunder, skal du gøre dig selv bedre. Du kan sætte et mål for dig selv og sige, jeg vil gerne nå det her mål her. Jeg vil gerne gøre det her. Også selvom det kommer til at tage 1000 år, så er det, du prøver at udvikle dig. Og det er nok til at få dig til at leve i den her verden. Mere behøver du ikke at gøre. Så jeg synes, det er underligt, at folk ikke begår selvmord. Det kan godt være, at folk ikke tænker de tanker lige nu, men tro mig, når jeg siger det her. Selv jeg har haft de tanker her. Men lad mig sige jer en ting. Den Bruce Lee quote, og den der Gunnar Lagan quote, jeg lavede før, de har sørget for, at jeg kan leve i den her verden, fordi at jeg har lyst til det. Ikke fordi jeg forventer, at jeg får en kæreste i de næste halve time, eller de næste halve tusind år, eller whatever. Jeg vil gerne leve i den her verden, fordi jeg har lyst til det. Og hvis folk ikke kan lide mine holdninger, eller mine meninger, så lad være. En anden emne, jeg vil gerne komme på faktisk, det er, at vi har nogle forskellige meninger. Religion har nogle meninger. De har nogle tro på et eller andet, om de har tro på Gud eller ej, det er lige meget. De har nogle trosretninger. De har nogle meninger og holdninger. Og hvis de ikke deler den samme mening og holdning, så skal de dø. Det giver ingen mening. Det giver simpelthen ingen mening. De fleste krige, de opstår på grund af, at de har nogle meninger, som de ikke kan være enige omkring. Og selvom de siger for eksempel, jamen du skal tro på Gud, og hvis du ikke tror på Gud, så smadrer jeg dig. Men det giver ingen mening. Så det giver simpelthen ikke nogen mening. Det kan godt være, at nogle af meningerne er forkerte. Man kan sige for eksempel Hitlers mening omkring, at jøderne skulle dø. Jamen det var fuldstændig forkert mening. Og det vil jeg også være fuldstændig enig i. Men så længe at du har en mening, og det ikke har nogen indflydelse på andre folk, jamen så skal de ikke bruge tid på at gå krig på hinanden omkring det. Det giver ingen mening. Lad mig komme med et andet eksempel. Mohammed-tegningerne. Selvfølgelig, du kan blive stødt af det. Du kan blive stødt af, at der er nogen, der tegner din profet. Og det er fuldstændig forståeligt overfor. Men lad mig sige en ting. Hvis det ikke skader dig som sådan. Det kan godt være, at det måske bryder din trosretning. Det kan godt være, at det måske bryder en eller anden form for mening, du har. Jamen det er en mening. Igen, det er en mening. Det er ord. Det er ikke et våben. Det giver ingen mening overhovedet, at folk de skal skride til handling for, at de har en mening, som andre ikke har den samme mening omkring. Det synes jeg er underligt. Så lad mig prøve at opsummere de her to budskaber, jeg har i den her video. Det ene, det er, at du skal leve i den her verden, fordi du har lyst til det. Du skal leve i den her verden, fordi at du har nogle forventninger til dig selv. Og det er okay, hvis du ikke kan opnå de her forventninger til dig selv. Men du prøver i det mindste, og når du prøver, så udvikler du dig hele tiden. Og det er det, du skal gøre. Og det er et argument nok til at kunne lade være med at begå selvmord op. Leve i den her verden. Det andet budskab, det er, at du har nogle meninger, du har nogle holdninger, du har nogle perspektiver. Dem må du meget gerne dele med folk derude. Men lad være med at sige, at deres meninger er forkerte. Lad være med at sige, at deres holdninger er forkerte. Lad være med at skride til handling, fordi at dine holdninger er ikke det samme som deres. Så håber jeg i hvert fald, at I har kunne bruge den her video til noget. Og vi ses der næste gang. Puh!